Forskellen på et stort og et lille brystløft, det er i virkeligheden, hvor mange ar man får. Fordi ved et lille brystløft, der løfter man kun, der flytter man kun selve brystvorteområdet en anelse højere op. Og det vil sige, at det er ikke en teknik, der egner sig til et bryst, som regulært hænger. Det er en teknik, som man primært bruger, hvis kun brystvorteområdet skal flyttes en anelse højere op og gøres mindre. Et stort brystløft, der løfter man hele brystet og ligesom flytter rundt på brystkirtelvævet, sådan så det bliver placeret anderledes. Og det giver flere ar. Det giver et ar lodret ned under brystvorteområdet, og ofte også et ar på tværs ned under brystet.